Så har vi vores kogte torskeovn her, som vi lige skal have skåret i skiver. Og det skærer nogle sådan godt tykke skiver, cirka på en centimeter. Sådan her. Nu kan jeg ikke undgå at lægge mærke til, at du bruger en franskbrødskniv. Er det bedre end at bruge en skarp kniv til det her? Nej, det er... Det er bare lidt tilfældigt? Det er lidt tilfældigt. Okay. Men som I kan se her, så er det kogt hele vejen igennem, og den er fast. Og stadigvæk en lille smule, hvis man trykker lidt, så bliver den sådan lidt fugtig her. Så det er et tegn på, at den er kogt, som den skal. Og de skal så vendes på en pande i lidt smør og lidt olie, lige cirka et minut på hver sin side. Og der lægger vi dem bare ned. Sådan. Og igen, når man steger det, pas på ikke at stege det for meget, fordi det skulle gerne være sådan, at de stadigvæk er lidt bløde og lidt... at der er lidt saftig inde midt i. Så de skal virkelig slet ikke stege, de skal jo bare ristes? De skal bare ristes, så de lige får en sprød skorpe. Ja. Så. Og det der, det er vel i virkeligheden noget ret klassisk dansk, er det ikke det? Det er meget klassisk dansk, kogt torskeovn. Ja. Men jeg tror bare, at der er nok ikke så mange, der får torskeovn på den her måde mere. Det er nok mest for dås, desværre, fordi at der er virkelig en stor forskel i smagen. Det her, det smager meget, meget bedre. Og tit, når man får torskeovn på dås, så kan man se, at der er en masse hvide prikker i. Ja. Og det er simpelthen, det er dødt. Det er måske for gammel ovn, de har brugt, eller et eller andet, ikke også? Men altså, som I kan se her, der er overhovedet ingen hvide prikker eller noget som helst. Det er pænt, ensartet, hele vejen igennem. Og det er tegn på, det er super frisk ovn, vi har brugt. Så. Lige krydder med lidt salt, en lille smule peber. Og så kan man lige tjekke her, om det er ved at få lidt farve. Nej, det må godt lige få 30 sekunder mere. Er der nogen forskel i konsistensen på en frisk torskeovn og på en dåsetorskeovn? Ja, altså, hvad tænker du? Jeg tænker på, at de jo... Altså, jeg synes jo, at dåsetorskeovn er meget tør i det. Den er meget tør, ja, det er det. Der er ingen saft, der er ikke noget... Det er ligesom, at... kan man sige, alt saften er presset ud af det på den måde, de nu laver det. Og igen, dem her, jamen, de er meget, meget saftige og meget, meget bløde herinde i. Og det kan man så også, det giver en helt anden smagsoplevelse. Så tror jeg, vi er ved at være klar til at vende dem her. Så ser de lige, der er blevet lidt gyldne. Og så kan I høre, det ligesom det sprutter lidt. Og det er simpelthen de der små, meget, meget fine ovn, det her, der nærmest springer lidt under tilberedningen. Men det gør ikke noget. Sådan. Og lige krydder med lidt peber. Og lidt salt. Så er vores torskeovn færdigstegt. Og så anretter vi det her sammen med lidt groft rugbrød. Lidt 3-4 skiver. Sådan. Lidt citron og remoulade. Klassisk stegt torskeovn med citron, rugbrød og remoulade. Velkommen.